Halløj, så derude, og med Skæntyp. Jeg laver lige den her info-video, for lige at give en bemærkning, en lille info-guide, til hvad I egentlig kan lave rundt på min kanal. I kan se mine videoer, I kan forhåbentlig have det sjovt ved at se de videoer. Det håber jeg vel, I har, ellers så er det bare ud og se noget GXP Gaming. Eller jo. Men det er ikke det, det skal handle om. Det skal handle om det, I kan her. Altså, jeg har jo lavet det her ved, at man kan skrive i mine videoer. Der kan man skrive et tricks, jeg skal lave på Kendama. I kan bare skrive et eller andet. Hvis I kender noget til Kendama, hvis I nu kender et eller andet Big Cup to Spike 5 gange, så skriver I bare det. Så kommer der forhåbentlig hurtigt video. Kommer der forhåbentlig en hurtig video op, hvor jeg laver det. Mere simpelt er det ikke. Eller, det er det sikkert. I skriver noget, jeg laver en video. Og det er den ene ting, I kan. I skriver bare, det er gratis. Bare skriv. Big Cup to Spike 100 gange. Jo, bare gør det. Det kommer nok aldrig til at lykkes, men bare gør det. Det er den ene ting, I kan. Den anden ting, der I kan, jeg laver nogle Ask Me, som jeg så kommer til at kalde et eller andet Kendama spørgsmål til mig. Nej, det ved jeg ikke. I må bestille lige sådan nogle spørgsmål, som I vil. Men jeg tager ikke de useriøse. Jeg tager kun de seriøse. Det skal I regne med. Det er sådan set det. Altså, så skriv noget. Bare skriv et eller andet. Mathias, skulle du ikke lave en ny episode, hvor du spiller Minecraft inde på en server? Skriv bare det. Det er gratis. Bare skriv der noget. Skriv alt muligt. Du skal lave det her trick. Og husk, I skriver lige foran Ask Me, når I skal stille mig et spørgsmål. Så skriver I bare Ask Me. Og så kan jeg se, så stiller I noget. Mathias, har du nogensinde prøvet at lave bird før på din Kendama USA? Ej, det svarer jeg ikke på endnu. Det gør jeg. Nej, det har jeg ikke. Jo. Det venter jeg til den dag, må jeg lige tænke over. Men bare stil nogle spørgsmål, og det var altså min info-video for i dag. Vi ses derude. Bare stil mig spørgsmål.